Velkommen. God tirsdag eftermiddag. Så fik jeg læst Anders Sandblad for den her uge her. Det var faktisk Georg Gearløs 70 års fødselsdag. Der har jo været Lego med de her Anders Sandblad. Så jeg købte tre. Jeg har lige købt en i dag. Jeg har lige lavet video. Så nu fik jeg den læst. Jeg har altså ikke tænkt mig at lave en video hver gang jeg laver et, jeg læste der en sagblad, for jeg har også nærmest snart 2000 forskellige. Jeg gør det, fordi det er helt nye for den uge her. Og fordi jeg ikke har noget at lave nu, klokken lidt over 2:30. Jeg spiller stadig det der City Skyline. Min danske bullerby. Det er min nye IT kontorbydel med sådan en tram. Det er ikke en sporvogn, hvad kalder man sådan en? Jeg ved ikke, en letbane. Det er sådan en letbaneagtigt. Vi skal lige have et glas cola. Men man kan sagtens læse Anders Sandblad, når man er voksne. Selvfølgelig, hvis man kan lide Anders Sand, når man har læst det. Så det var sådan et meget godt blad, synes jeg. Jeg vil lige tage mig til Corolla, så lige kigge det hurtigt igennem. Men det er ikke sådan et jubilæumsnummer. Det er Georg Gearløs 70 år i Danmark. Så jeg skulle selvfølgelig have gemt et Anders Sandblad med original Lego til. Det kan jeg nå endnu, fordi torsdag kommer det nye Anders Sandblad. Det sidste gang, det er i morgen, de sælger det. Så de gemmer jo ikke de gamle. Dem de ikke sælger, dem sender de tilbage igen. Jeg tror faktisk, de destruerer dem. Det ved jeg ikke, hvad de gør, hvis de får 10.000 vis af Anders Sandblad tilbage. Med alt det Lego på, hvad de så gør med det, må de bare smide det ud, det tror jeg de gør, jeg tror de brænder det, desværre. Det føler sig meget meget, som man fik 5.000 Anders Sandblad, der ikke er blevet solgt, og fik alle de der Lego-æsker. Jeg tror faktisk bare, de smider dem ud og brænder. Jeg skal lige beholde en sælge, så der er jo to dubletter. Så det er så det her. Det er sådan et reklameindlæg, der er. Jeg kan ikke begynde at sidde og læse det op og sådan. Men det er så Anders Sandblad nummer 13. Fra den 31. marts, og så er det på torsdag, er det over morgen jo. Det koster så 40 kroner. Det gav Gearløs 70 år i Danmark. Så er der sådan en jubilæumshistorie. Gav Gearløs fylder 70 år. Der er kommet sådan en ny bog, der hedder Anders Sand, 60 år med danske. Man kan købe i boghandler. Jeg har ikke penge til sådan noget, men sådan noget kunne jeg godt tænke mig at købe for sjov skyld. Men der er sådan en Gav Gearløs historie. Hvordan han bliver opfinder der. Hans værelseskammerat, han er ikke så god, han ødelægger hans opfindelser. Ham der, hans værelseskammerat, er salut på ham. Er der sådan en historie her. Så er der de der gåder. Så er der en bjørnebanden historie, en guldgassen. De laver guld om til sådan en guldgas, stiger op i en ballon. Og så falder det ned i et springvand. Så er der en fedtmule historie. Han kører sådan en fjernstyret racerbane. Så er der en Anders anden historie her. Så er der sådan en midterside med nogle små ting. Så er der en Anders Sand med hans fremmed flytter ind som nabo. Han er uvenner med hans nabo der altid. De slår også sådan noget. Så er det simpelthen det Anders Signe. Det er Anders Signe, der flytter ind der.
Så er der en lille Anders Sand historie, en Bernhard, som Bernhards hund, som tror, der er et æren. Så er der en Anders Sand, han blev inviteret i damernes til foredrag i en eller anden dameklub. Så Anders Sand sidder og sover og tiltrækker sådan en speciel sjældent bi. Så bliver hele deres klubhus fyldt med bier, så de ikke kan bruge det, så de bliver sur på ham. Så er simpelthen Anders Sand, han arbejder i pengetanken her. Så er der en mus. Så scanner den mus ud, og så beskytter han alle pengene i sådan noget gelé-paraffin. Så får han simpelthen låst alle onkel Joachims pengene ind, så de ikke kan komme ind. Så har de slet ikke nogen penge til maden eller noget. De kan simpelthen ikke komme ind, fordi det er simpelthen beskyttet så godt. Så Joachim, han har heller ikke nogen penge til mad her. Så må de simpelthen hjem til Anders Sand og tømme sparebøssen. Hans små nevøer må betale penge til mad her. Så er der sådan en gådehistorie. Og så er der nogle vittigheder. Yes, det kan man sagtens læse som voksen. En af dem skal være min samling. Du skal selvfølgelig have en med Lego, men nu er jeg samler på alt det Lego. Jeg havde nogle andre sander med Lego. Yes, der er ikke nogen, der er sådan er blevet... Jo, den er blevet revet lidt. Den har fået et lille riv i hjørnet allerede her. Dernede der, så det går altså hurtigt. Anders Sandblad, der er 40 år gammel, der er næsten er pæne de her, så der skal næsten ikke noget til. Yes, hvad skal vi gemme? Skal vi gemme det her? Nej, de skal gemme sådan helt specielt, hvis man ikke, så skal der sådan nogle lommer, så skal der sådan nogle papstykker. Papstykker i, så de ikke bliver bukket og sådan. Så det er en til mig her. Jeg tror, det der reklamelæg, det var i den her, jeg har her. Det må vi lige kigge, det er jo en del af bladet, ja. Vi lige kigge, om den er der. Der er den, der ligger her i. Det er rigtig, rigtig nemt at skade de her blade her. Det er så en til min samling. Så Georgius, jeg så ikke lige huske, om du har nogen. Jeg har sådan en kassette her et eller andet sted med de nye Anders Sand i. Jeg kan så bare ikke lige huske, hvad og hvad. Jo, der står Anders Sand her. For år 2021-22, det er nok dem her. De her, det er bare to dubletter. Men der er lidt dyr måde. Der er lidt dyr måde at købe Lego på at købe de her. Men det vil jeg så gøre hver gang. Sidst der købte jeg jo seks af de andre sandblade her. Så de skal bare ned i min dubletkasse her. Det kan vi da også gøre, om det skal ned i sådan en 8 liters frysepose, som jeg har købt nogle flere af. Det kan vi da godt lige ordne. Nej, det er nogen, jeg bare vil give væk på et tidspunkt. Yes, men hele det der Anders Sand-projekt, jeg har, det kommer til at stå lidt stille, fordi der nogle måneder har jeg nærmest kun 1000 kroner tilbage. Min elregning er stadig på 800 kroner til over 2000. På grund af det der konflikt med Ukraine og krig og sådan noget. Så det er ikke lige nu, jeg skal bruge alle mine sidste penge til Lego og Sandblad. Så det er også derfor, jeg køber bare sådan lidt for en 50-100 kroner Lego en gang imellem. Så vil jeg holde øje med, hvornår der kommer en lytter sandblad med noget Lego i. Det gør jeg, når jeg hælder ned i lille. Så kigger jeg lige, hvad der er til, hvad der er på.
Jeg tror, der kommer op af en tredje måned, jeg vil lægge til. Der er 5 andre sandblade her. De skal jo ikke ligge i den lomme her. Der skal også bare ned på, så skal de konfiskere den her. Det er 5 andre sandblade her. Fra sidste gang, de skal bare ned i en pose også her. Men de kan jo ligge, kan jo ligge sammen med de andre der. Så skal vi gøre det for at spare på dem, det er bare sådan nogle nye nogle. Yes, det ligger her. Lad bare ned i kassen pus. De vil bruge de der poser. Og det var her. Men der er det trykt forkert. Det er så 10. februar 2021, og det skrev, at det skulle selvfølgelig have været 2022. Det er nogen, jeg har købt. Det er de slaget forkert. Det er nogen, jeg har købt sidste måned. Ej, det her, det skulle være 10. februar 2022, 74. 20. årgang. Jeg har skrevet forkert års, det er den 74. 20. årgang. Ligesom det her, 74. 20. årgang, men det er så 2022. Så de har simpelthen lavet en fejl der. Det er sådan nogle ting, som samler, og jeg skal ikke ved det. Om 20-30 år, de tror så den her fra år 2021, det kan de jo ikke forstå, hvorfor. Det er simpelthen fordi, de har trykt forkert. Nej, jeg har ikke så mange penge mere, så jeg køber dem ikke sådan, men jeg køber ikke, bruger ikke 40 kroner på det her hver uge. Men jeg køber dem i gang med dem. Det vil jeg blive ved med at gøre, fordi jeg samler. Hvad er det, hvad for noget legetøj, der er til os nu? Eller hvis det er sådan et jubilæumsnummer. Men det her, det er dubletter, det er sådan nogle, jeg bare kan give væk. Det er også nogle, jeg kan give væk her. De ligger bare lige her, for det er jo ikke, det er jo ikke Anders Sandblad. Så det var det hele her. Så kan vi pakke den væk her. Nej, vi er ikke helt færdige nu. Jeg skal lige lægge den på plads. Nå, det var den her, der faldt ned. Jeg synes godt, jeg kunne høre et eller andet, der faldt ned. Lad os bare svide den der pose klistret på her, hvis man bare ud. Så det må vi se, hvad jeg gør med at købe. Jeg kan godt have flere andre sandblade. Jeg skal stadig bruge dem til at give væk som reklamegave for Marco TV. Jeg skal have trykt 1000 sådan nogle etiketter, reklameetiketter med Marco TV og YouTube logo, som skal klistres på. Men det hele står lidt stille nu. Yes. Det er så de nye andre sandblade her. Og der har vi simpelthen en ekstra fotolomme her. Nej, ikke foto. Jeg bliver ved med at kalde den fotolommer. Det er ikke fotolommer. En plastiklomme. Nå, det er dem, jeg har købt sidste år i år. De ligger her. Det er så åbenbart, at jeg har købt nummer 1 2022. Jamen, den skal bare ned og ligge her.
så det kommer til at fylde mere og mere og mere. Ja, så kan jeg kigge den ned. Nu gør jeg så lige nu. Yes, jeg vil stoppe videoen.